Hej og velkommen til en lille video. Jeg vil bare lige sige godt nytår. Det er jo i dag. Der er en link herop, hvor jeg har lavet en lille video sammen med nogle kammerater, med Emil og så to andre, som jeg lige kan huske, hvad hedder lige nu. Men jeg vil altså bare sige, at det har været en pragtfuld år på YouTube, og det har været en pragtfuld år sammen med jer, med videoer og alt muligt. Så det har været så skønt, så skønt, så skønt, og jeg synes ikke, at der skal siges så meget mere. Det har bare været dejligt. Så må I have en rigtig, rigtig godt år, eller en dag. Så ses vi.